Sug mig. Hvad mener du mig? Vi skal gå ned på din stue og snakke. Det vil jeg ikke. Hvad er der sket? Er der sket noget? Ja. Hvad er der sket? Fordi du har været så udadreagerende. Jeg har været udadreagerende. Det her, det er min viden af medpatienter, ikke? Hvor har jeg været udadreagerende? Og vi går ned og taler på stuen. Jeg skal ikke tale med dig på noget stuen. Vi kan tale derinde, mig. Nej, det kan det ikke. Det er normalt samtale. I kan ikke komme som vikar og forpeste mit liv. Det ved du godt, ikke? Det kan du godt, eller hvad? Sammy, vi skal ned og snakke. Jeg skal ikke på noget stue, mig. Jeg går derind, som vand i lægesamtale, de foregår derind. De foregår ikke på noget stue, mig. Lægen vil gerne snakke med dig. Ja, og det foregår ikke på min stue. Det gør det ikke, nej. Ja, I kan blive ved med at diskutere. Altså, de bliver med at fantasere. Hvem har jeg forvoldt skade, mig? Er I dumme, mig? Totalt syg, mig, ikke? Normalt bliver lægesamtale derind, læge. Jeg ved, hvad hedder du? Jeg hedder Aud, jeg er læge. Hej, vi taler normalt det alle, mand. Jeg er træt af jeres private logik, mand. Jeg har alle mulige symptomer, hun snakker om, jeg er uligevægtig. Hvad er det, jeg har forvoldt? Hvad er det, jeg har forvoldt, mand? Jeg er medpatienter, der ikke tør at snakke, fordi jeg er så mange, mand. Hvad er det, jeg har forvoldt? Sandt. Ja? Og nu sparker han stolen væk. Hvad laver du, Mike, mand? Du ved godt, det er ikke sådan her, jeg får min hånd. Det ved du godt, ikke? Du skal ikke stå der og spille dum, Mike. Det ved du godt, ikke? Slap af, jeg rejser mig. I beder mig at rejse mig, og så står I stiger. Hvad laver I, mand? Hvad laver I, mand? Skal jeg på stuen, eller skal jeg ikke på stuen? Ja, så vi har startet på stuen, heller ikke jeres flertal, mand. Nej, nej. Det er jøder, mand. Hvor er det huset? Din udadreagerende adfærd, mand. Din fucking klam sæk, mand. Jeg har dokumentationer. Nu er jeg på stuen. Hvad så? Der kommer lige ind. Nej, hun kommer ikke på min stue. Vi kan tage det herude. Hvad så? Ja? Det vi har set af din adfærd. Du har ikke set en skid, læge. Hvad har du set? Nej, jeg har talt med mine kolleger her. Din kollega, som også er læge eller hvad? Nej. Nej, det er de. Hvad så? Det jeg gerne vil sige på. Kan du lytte til hvad jeg kan ikke lytte til dig. Jeg føler mig forfulgt, da jeg både personale og lige pludselig er den lille læge, jeg ikke har set før. Ikke? I 3 uger, jeg har forsøgt at tale og få en lægesamtale. Det må jeg ikke. Ved du også det? Har de fortalt dig det? Nej, det har de ikke fortalt dig. Det beklager jeg mig. Det er ikke noget, du skulle beklage. Det er jo dem, de skal fortælle dig, hvad sagens kerne er. I skal ikke komme så mange mennesker og intimidere mig og sådan hele tiden udfordre mig, vel? Ja. Og jeg har ikke været ude at række på nogen som helst noget. Det må de gerne dokumentere. Det kan de ikke. Det kan jeg. Ja. Det, der har været, det var, at du har stået og banket med 2 knytnæver på huden. Udenfor? Ude fra Rygården. Ja. Ja. Og du har stået og taget fast i et bord, ja, hver gang. Og banket på det, ja, det er rigtigt. Ja, ja. Og det er altså ikke i orden. Det er en adfærd. Det er at man kommer så mange, og hende der karen skal stå der nærmest tudfærdig og offret, ikke? Er du jøde, eller hvad er du, mig? Sammy, stop. Gud, hvad er dig, mig? Altså, hvad fanden er du i, mig? Det er sådan nogle samsværelser, jeg danner mig, jeg lytter stadig. Den adfærd. Hvilken adfærd? I har indtrædet alle mine friheder og alle mine udgange, ikke? Du snakker om adfærd, mig. Hvad ævler du om? Den er uacceptabel. Den er uacceptabel. Jeg synes, du skal gå på min YouTube-kanal og så høre, hvad der sker, ikke? Du skal ikke komme bagefter, ikke? Det er meget suspekt, det her. Skal vi klare den aftale også, to? Jeg er ikke interesseret i det. Hvorfor er du ikke interesseret i det? Du som læsker vil være objektiv, skal du ikke? Jeg er også objektiv. Det er du da ikke, mand. Når jeg fortæller dig, at der er sket noget andet, er det så ikke op til dig at finde ud af, hvad der er sket? Sammy, nu skal du lige høre. Jeg skal ikke høre en skid her, hvad du har at sige. Ja, så er man skærmet, og så er man straffet, og man har ikke udgang. Man kommer ikke ud i samfundet, og jeg siger stadig fuck jer alle sammen, ikke? I har ikke noget, mand. Altså, ansatte. Ikke? Slut. Okay. Ja. Nu skal du høre. Jeg hører stadig. Det, som jeg vil bede dig om nu, mm-hmm, det er, at du bliver på din stue. Mm-hmm. Og det bliver nu og til i morgen tidlig. Til i morgen tidlig lige fra, men helt skal... det er mange timer. Hvad er klokken lige nu? Den er 20:37. Efter august, og i morgen er det så hvad? 12. august, 8:37 eller hvad? Vi kan lave en aftale. Jeg skal ikke lave en aftale med dig, ikke? I lægger mig i den position lige nu, ikke? Der har ikke været noget afdelingslæg. Det er et eller andet trundelæg, der har taget et eller andet afgørelse. Jeg kan ikke tale med nogen, jeg må ikke tale med nogen læge, ikke? Det er fortsat i 3 uger, ikke? Og det har personalet bevidnet. Og du kan ikke komme bagefter og sådan nærmest... Hvad laver du, mig? Altså, lige nu, der er det mig, der... Jeg knipper deres lige nu, mand. Hvad for noget, mand? Og I bliver med at vise med det her... Altså, du er lægevagt, eller hvad er du? Bagvagt eller forvagt? Jeg er forvagt. Ja. For 2 dage siden laver mig og hende og en læge ved navn David en aftale. I morgen lover vi det, at du får lov til at tale med en læge, ikke? Det er ikke sket endnu. Jeg må ikke tale med nogen læge. Min skilsmisse manifesterer, at jeg er syg i hovedet, ikke? Jeg har en adfærd. Det er du med på, ikke? Altså, jeg kan ikke sige så meget, fordi... Du kan vel læse, hvad der står af lægenotater, ja, det er lige meget. Jeg beklager, ja, at du ikke har fået... Og nu bliver jeg korrigeret af et eller andet mand fra et eller andet afdeling. Tag et pænt, man. Du skal ikke bestemme, hvad jeg siger, man, ikke? Ja, jeg beklager virkelig, du skal ikke beklage noget. Nu beklager. Hvad beklager du? Altså, for hvem?
Altså, for de ansatte på den her afdeling, eller? Fordi du også for de andre læger, eller? Lov til at tale med en læge. Nu taler du med mig, fordi jeg er her i vagt. Fordi alle de her personale føler sig utrygge, eller hvad? Altså, hun var ved at græde, mand. Altså, gå væk, mand. Jeg holder mig her. Og hvor mange gange må jeg ryge? En gang i timen. En gang i timen. Åh, wow. Farvel, mand. Og det er som sagt efter august 2023, altså jeg er væk på at få forstand, at man har ændret min frihed, kun fordi jeg har haft en mening om nogle jøder i det danske samfund. Klokken helt måtte ryge. Altså, hvad fanden er I med en gang på den her afdeling, man? Hvad laver I, man? Gå og finde jer sig en afdeling, man. Hvad laver du, man? Hvad laver du, man? Sammy, du må ryge klokken helt. Hallo, for gang med dig, lad mig tale til mig, jeg har lov til at være utilfreds. Ja, men det siger jeg bare. Vi bliver ved med at leve i de her journaler. Jeg har ikke gjort noget fortrædet. Jeg har ikke troet nogen. Slut. Jeg har ikke sagt noget. Der er ikke noget slut. Sabine, slut. Fuldt dokumenteret. Gå væk, mig. Man. Ja, gå hjem, mig. Ja, farvel, mig. Ja, far, bare væk. Og man forestiller stadig konflikten her. Man vil ikke trække sig. Er det ikke syg, det her? Altså, total psykologi, mig. Total psykologi. Jeg skal ikke lukke døren, mig. Jeg føler mig kvalt, mig. Nå, det vil jeg også bestemme, om jeg skal have en dør åben eller lukket, eller hvad? Så skal vi lukke. Hvem siger det? Det siger lægen. Så lægen siger, at jeg skal have min dør lukket. Det er flot, mand. Det er godt. Ja, det er godt, mand. Vi ses. Hallo, mand. Hvad mener du med, vi ses? Luk døren. Hvad mener du med, vi ses? Hvis vi bliver kaldt ned igen, så ses vi. Jeg håber, du bliver kaldt ned, men bare ikke i den her tilstand, ikke? Jeg skal være klar. Så snakkes vi. Ja. Puh, mand.